Ej, det er perfekt, jo. Dog, bortset fra, at der ikke er på selve strøm tilbage heller. Fedt. Nå, vi skynder os. Oh yeah. Ja, som I kunne høre, så er den lige 20 startet på sangen. Vi skal da spille en lille sang for jer. Bare der en efter skole. Jeg regner med, at Tobias han har givet den her ud til jer i morgen. Så sender han den ud til jer på Facebook. Så det vil sige i dag jo. Altså, bortset fra, at vi lavede den i går. I skal da høre det her nummer, som jo er titelsangen. Og I kan lige så godt lære det først som sidst. Omkvædet, det siger... B-Snestress Express, det var sådan, det sagde. Okay, vi prøver. Ja. Yeah. 2, 3, og... Og vi har travlt med vores karriere. Og vi har travlt med alt det, vi skal lære. Ja, så godt. Og vi vil styre både vind og vejr. Og vi vil eje mere. Og der er så meget, som vi godt vil se. Og der er så meget, vi skal blive til. Men hvad hjælper det, vi gerne vil, hvis der skal mere til? Travl med at skrabe penge ind. Travl med at bruge dem igen. Og Business Stress Express. Ja. Så kan I den, til vi kommer ud. Det kommer igen. Og Business Stress Express. Oh ja. Og chefen siger, klø nu bare på. Og konen siger, få den op og stå. Oh ja. Men tænk, ja lige præcis, det kunne jeg ikke huske. Og så kommer der noget mere her, det ses der på spil. Vi glemte selvfølgelig lige at sige, at grunden til, at vi sidder på den her trappe, det er fordi, vi er blevet brændt af af vores guitarist. Men solen skinner. Og så tænkte vi, vi skal derud for og lave en video til jer. Ellers havde vi stået op og øvet den sang, I hører, så jeg ikke fucked op i teksten. Så det gør jeg ikke om 14 dage. Og Business Stress Express. Det kommer der igen. Og Business Stress Express. Og så er det faktisk her, der plejer at være en trommesolo. Og eftersom vi ikke rigtig har øvet det her, så tror vi, at Søren han får bare lov til at gå omkring lidt med. Og hvad, vi vil se, hvad der sker. Det siger 1, og 2, og 1, 2, 3, 4. Business Stress Express. Sørg på trommer eller på k-klokker og trappe. Det kommer jo den 15. maj. Skal vi lige huske igennem igen, tror jeg. Så langt til sidst. Og vi spiller en time, giver vi den gas for jer. Og er der mere, vi skal sige? Vi hedder Business Stress Express. Men vi kan snart ikke præstere mere. Facaden krakkelerer. Nå jo, for fanden. Vi tager CD'er med jo. I kan købe CD'er for 50 kroner. 5 og 8. Og det er ikke længere. Og Søren spiller trommer. Der er vi gode. For kroppen har knokle på og slid dig halv ihjel. Vær for fanden da god ved dig selv. Business Stress Express. Det kommer to gange mere, retter med, I synger med. Eller fuglen gjorde Express. Og sidste gang Business Stress Express. Og så må I jo have held og lykke til jeres eksamen. Kan I hygge jer indtil da? Yeah. Søren, sig noget sjovt. Nej. Jeg må redigere, skal det.